Så snakker vi vores kaniner. Det her er måske ikke det perfekte program, det her. Det er det uperfekte. Ja, det er der ingen, der lægger mærke til. Uperfekte. Men det er noget meget sådan, vel. Men han er da, han hedder cute, og han er også så sød. Det er røde. Nu er vi lavet bøjler i stedet for. Væk med ham. Væk med ham der Peter der. Den der æderkoppen, han kravler over alt. Okay. Nu må vi bore det hul. Jo, jeg var heldig. Jeg var da heldig. Hvor er det hul der? Den her knivetang, den er meget bedre.
Altså, så har jeg bygget den om med en trøje her. Altså, hvor lige lå den her tilbage. Ja, yes. Så der er man. Og voilà, så har du en fin bøjle. Nu vil vi lige savle de her stykke pinden her. Vi kan også bruge sådan en her. Jeg tror også, vi kan bruge et tøm. You are good. You are good. Nu fik jeg lige savet dem her. Så kan vi lige godt prøve. Det bliver... Det er også en sprog. Thank you.
Men nu har vi jo ikke flere krog, hvad gør vi så? Så må vi tænke anderledes. Lad os komme i gang. Vi har ingen snor. Det kan man nu.
Sådan kan du også.